Jeg hedder Jens Jakob Paludan, ansat i Øens Murfirma, som er et dansk entreprenørselskab baseret i København. Vi har omkring 15 lærlinge i firmaet, som primært er murlærlinge. Og derudover har vi nok 20 unge mennesker, som er i 20'erne. Vi sætter stort pris på de unge mennesker. De kan tage fra, de har en god attitude, og de har et humør, som skaber en god atmosfære på byggepladsen. Sammenholdt med de gamles erfaring og ro og besindighed, så giver det de fulde kompetencer, og det giver et rigtig god hold ånd. Randi er en ung pige, der har været lærer i firmaet i 2 år. Nu går hun på Christiansborg og fuger nogle stenbesætninger. Hun har været med til at kalke nogle vælv, og vi har også pudset en facade. Så det er de ting, Randi har deltaget i. Altså det gode ved at være i Øens Murfirma, som er et forholdsvis stort firma, det er, at der er mange pladser, så man kommer mange forskellige steder hen. Der er rigtig mange forskellige kollegaer, man møder. Der er både unge og gamle i firmaet, og jeg synes, det er vigtigt at gå sammen med nogen, der er lidt ældre, så man kan få noget erfaring fra dem. Vi har et stort ansvar for at uddanne de unge mennesker, så vi kan erstatte de mennesker, som går på pension og går ud af faget. Faget har behov for en stor arbejdsstyrke, og som virkelig kan håndværket. Derfor uddanner vi unge mennesker.